Nu er vi kommet til Wellman Recycling, hvor PET-flasker, polyesterflasker bliver til flakes. After manual sorting, we are sending those bottles to granulators where they will be cut. And after the screens, we are going to flake sorters where we're going to check every single PET flake, if it's a PET flake or something else that we have to eject. Here in the sight glass, it's fed down into the extruder. And from there it's pumped into the pack body, which has a spinneret bolted to the bottom, 270 degrees of molten polymer coming through it. They are pretty warm. You can put your hand in and you can feel the filaments, which are now fibres. The fibre is taken in by two rolls, which are tightly gapped, so therefore it crimps. How a chair looks like when it is written. And it's called the nobody chair. Of course, there is no body. It's just cover. Fixed out cover on the chair. But the legs are still encased inside. No, Nothing. Zilch, nobody. There's nobody. Ja, det er sådan en vatagtig, meget løs substans i starten. Ja, så her er kalandreringsmaskine, to ganske tynde lag bliver lagt sammen og frålet 5 eller 6 gange. Kører på tværs under valsen og op i maskinen, hvor det bliver skruet, nærmest snurret rundt og sendt videre til sammenfoldning. Slingaren drar med sig fibern när den går ner och drar med sig fibern när den går upp. Så de jobbar från båda hållen. Yeah. Och när du då drar med dig fibern upp och sen åker ner på samma, så är det precis som om du knyter ihop fibern eller vad du ska kalla det. Och då får du fibern att bli hårdare. Og det ender med et meget sej, utroligt stærkt materiale. Status på Nobody-stolen er nu, at vi i dag er i gang med at påbegynde den første reelle produktion. Den tekniske formfilt har den kvalitet, at når den er varm, så er den formbar. Filten varmes op til ca. 215 grader. Her kommer filten ind i pressen. Samtidig med at vi presser, så køler vi også i værktøjet, netop for at få skabt en styrke i materialet. Det så sker, når stolen er færdig i pressen, det er, at den bliver taget ud, og så bliver den bragt ind til det, vi kalder for vandstråleskæring, som på mange måder egentlig er en teknik, man kan sammenligne med det, man også kalder laserskæring. Det her, det er bare en vandstråle, en meget stærk vandstråle, som skærer det overskydende filt væk. Og så står stolen færdig. Den prøvning, vi er i gang med nu, det er jo forkantsprøvningen med 100 kilos tryk ned i en veksel i 2 punkter. Trykfødderne er 100 mm, og den skal ifølge den her standard på det her trin have 100.000 gange. Og indtil videre er den på, der har den været 25.000 gange igennem. Jeg må sige, at jeg er imponeret over, at den holder så godt til den her, fordi 100 kilo er altså temmelig meget. Det er meget.
Det her det er lidt groft sagt. Vi kunne ikke have lavet sådan en stol med en grøn skolding. Det kunne vi ikke. Her er der noget format på tingene fra designernes side af. Her er noget viden omkring procesudvikling. Og her bliver budt ind med stor erfaring. Det gør der.